Hej og velkommen til Gråsten Landbrugsskole. Lige hernede der løber Fiskbækken. Og vi skal ned og se på, hvorfor nogle dyr vi kan finde hernede i vandløbet. Prøv at komme med en gang. Se, når man skal ned i vandløbet, så er der faktisk 3 ting, der er vigtige i første omgang. Det allervigtigste at have med, det er jo sit net, eller en catcher, eller hvad man nu har. Så det næste vigtigste, det er, at vi har noget at komme vores fangst op i. Jeg har sådan en hvid fotobakke med her, den er rigtig god. Kontrastvirkningen til mange af de dyr, vi fanger. Og så sine gummistøvler. Det er rigtig godt. Ellers så skal man bare tage, for vi skal altså ned i vandløbet. Nu prøver jeg lige en gang at se, hvad vi har hernede. Det er faktisk et rigtig dejligt vandløb, hvor der også er bækørred og masser af liv i. Så starter vi lige her. Sådan. Så den metode jeg så bruger, det er, at jeg lige her i de tidlige forår, der er der mange af de dyr, som at vi kan finde hernede. De gemmer sig nede i bruset her. Så jeg prøver sådan at hvirvle det lidt op her, og så fanger jeg noget af det, som der flyder med strøm nedstrøms her. Så jeg holder nettet nedstrøms på, hvor jeg står og roder lidt i bunden. Og så skal vi lige prøve at se her, om det gav lidt jo. Nu prøver jeg at tage den her med over. Hvis der er et sted, vi kan sætte den her, så kan vi lige prøve at se. Der var der er en lille ile her, og nogle ferskvandstanglopper, som vi kan se sidder her. De sidder simpelthen på hinanden der, og der er en lille en også. Og der er en ile, der kommer gående der. Og hvad har vi her? En tanglus. Jeg har også en bestemmelsesstue med, så vi kan se lidt nærmere på dyrene lige her om lidt. Jeg prøver lige en gang mere. Jeg prøver at gå lidt herhen af. Jeg prøver en gang mere. Se om jeg kan få fat i noget. Det er jo lidt det samme billede, vi får her igen. Men vi kan lige se, der er også en ile, og prøv lige at vende den ud her. Så har vi 2 af dem. Vi kan lige lægge herover. Og en til der. Ingen vårfugler i den her omgang. Og en myggelarve. 2 myggelarver. Mange myggelarver. Det er nogle af de små her, der ligger og rider sig. Og alle de her dyr, de siger jo selvfølgelig noget omkring vandløbskvaliteten. Og det er jo så det næste, vi skal i afsnit 2, som der kommer senere. Der skal vi så ind og se på vores bestemmelsesstue, og så skal vi prøve at se, hvilke klasser vi kan inddele det her vandløb i, alt efter vores fangst her i dag, fordi den bedste måde at få en indikator for tilstanden i et vandløb, det er faktisk ved hjælp af de dyr, som man fanger, når man laver en undersøgelse af vandløbet. Så, men det bliver først næste gang. Nu vil jeg sige tak for i dag her fra vandløbet, og så vil jeg ud og fiske lidt mere, fordi man skal helst gøre det minimum 10 gange, lige for at få en repræsentativ omgang fiskeri her, sådan så at man er sikker på, at man har fået lidt af det hele med. Så tak for nu. Vi ses senere.